Jeg hedder Bent Søby Jensen, og jeg kommer fra National Videnscenter for Læsning, hvor jeg er projektkonsulent. Det vil sige, at jeg laver forskellige projekter i samarbejde med dem på skoler og på arbejdspladser og på virksomheder. Og mit fokus det er alt sammen noget med læsning og læsevanskeligheder og så teknologi. Og så har Christian spurgt, om jeg vil fortælle noget om, hvad ordblindhed er. Eller rettere sagt, sådan er titlen ikke. Titlen er, hvad er ordblindheden egentlig? Og det lyder næsten som om, man har fået rigtig mange gode forklaringer på det, og nu vil man godt vide, hvad det så egentlig er. Det skal jeg prøve at besvare her i løbet af de næste 20 minutter. Jeg kan selvfølgelig også hugge lidt tid af ham, der kommer bagefter, for det er også mig. De sidste nogle 20 år, tror jeg, der er vi blevet næsten oversvømmet med forskellige former for læseundersøgelser, som stort set alle sammen siger, at vi læser for dårligt. Og vi er helt tilbage i 1991, da de første læseundersøgelser kom, som sagde noget om, jeg tror lige, jeg fik sprunget en over. Den fra 91 sagde noget om, at en stor del af den danske befolkning har svært ved at læse ganske almindelige hverdagstekster. Altså tekster, som vi sådan møder i dagligdagen. Og store dele var på det tidspunkt noget med en 12%. Og siden har vi også hørt, at 1-1,5 millioner danskere de ikke har de nødvendige forudsætninger for at kunne erhverve sig en faglig uddannelse på grund af, at de læser og skriver for dårligt. Og kigger vi på vores folkeskole, så kan vi se, at 18%, vi er oppe i nærheden af den der 1/5 af eleverne, som forlader skolen, ikke kan bruge læsning til at tilegne sig viden. Så vi snakker altså om relativt store grupper, som har utilstrækkelige læsefærdigheder i forhold til de læsekrav, de møder i deres dagligdag. Cirka en 1/5 af dem. Spørgsmålet er bare så, om vi kan sige, er det så ordblinde? Altså vi kan i hvert fald sige, at de har funktionelle læsevanskeligheder, den her sådan, 1/5. Deres læsning slår ikke til i forhold til de funktioner, de indgår i, sådan, i deres dagligdag. Og nej, de er jo ikke ordblinde alle sammen. Nu er der det problem med ordet ordblind, at det dækker sådan over, det er sådan lidt plastisk begreb. Der er sådan ligesom en lægmands forståelse af det, som meget sådan egentlig dækker de der 20%, som har lidt svært ved det. Vi hører samtidig forældre sige, at min datter begyndte også at blive lidt ordblind der i 4. klasse. Man begynder ikke at blive ordblind i 4. klasse. Enten så er man ordblind, eller også så er man ikke ordblind. Det er ikke ligesom forkølelse, noget man kan pådrage sig, og så kan det jo gå over igen. Men man bruger det tit sådan i den der læsmandsbetragtning også, når vi læser om det i pressen, om alle de her mennesker, der ikke læser godt nok. Men hvis vi går ind og kigger på en sådan mere, sådan faglig forståelse af begrebet ordblindhed, så vi kalder det som regel dysleksi. I har det også i foreningen her, Ordblind- og Dysleksiforeningen. Hvis vi kigger på det med faglige briller, så opfatter vi egentlig de to ord som synonymer. At være ordblind er at være dyslektisk. Og det har vi så nogle mere sådan præcise forklaringer på. Fordi de 20%, 15-20%, med funktionelle læsevanskeligheder, det er også ordblinde og dyslektikere. Det er cirka de der 2-3%. Nu var Christian op på et tal, der lignede næsten 5%. Men i hvert fald, alt efter hvor man sætter grænsen, så er en 2-3%. Og resten af de 20 er så børn og voksne, hvis læsevanskeligheder skyldes andet end egentlig dysleksi. Det kan være, at man har fået for ringe eller mangelfuld undervisning i skolen. Det kan være, at man kommer fra et hjem, hvor psykosociale vanskeligheder har fulgt så meget, som man ikke også ligesom havde overskud til hen i skolen og få lært at læse. Det kan være tosprogsbaggrund, det kan være mange forskellige ting. Men det, der er temaet for i dag, og det, som jeg skulle prøve at få svar på, det er så det her med de ordblinde eller dyslektikerne. Hvad er det så egentlig for noget? Og der vil jeg prøve at holde mig til en mere den internationale forklaring på dysleksi eller på ordblindhed. Og den er frit oversat til dansk, noget i retning af det, der står her. Jeg læser det op en gang. Nu er vi ude i de svære ord. Specifikke indlæringsvanskelighed, der har neurologisk årsag.
Og så står der, at det er noget med vanskeligheder med ordgenkendelse og afkodning, og det er forårsaget af et svigt i det fonologiske system. Nu vil jeg lige prøve at tage fat i den første sætning deroppe, fordi der står 3 rigtig væsentlige ting. Det ene, der står, det er, at det er specifikt, og specifikt betyder bare, at det er ét tandhjul i maskineriet, der er problemer med. Det er ikke hele maskinen. Altså det er én ting, som er årsagen til vanskeligheder. Og så er vi jo helt ude over den her, sådan, hvad skal vi sige, dumme problemstilling, som mange ordblinde har oplevet, at de føler sig dummere end andre. Og den er helt afkræftet. Ordblinde er ikke dummere end andre, de er heller ikke nødvendigvis klogere end andre, men de er med hensyn til begævelse nøjagtigt ligesom alle andre. Det er en specifik vanskelighed, det er ét tandhjul, der er galt. Det er lidt vigtigt at holde fast i. Det andet, der er vigtigt i den her, det er, at det er en indlæringsvanskelighed. Det vil sige, at ordblinde har vanskeligere ved at lære at læse og stave, end andre har. Det betyder altså ikke, at de ikke kan lære det. Det er bare forbundet med større forbrug af energi, både fra dem selv, fra deres forældre og fra deres lærere, men de kan godt lære det. Det har været en af grundene til, den tror jeg lige, venter jeg lige lidt med. Den tredje ting, det er det her med, at der er en neurologisk årsag, altså der er en neurologisk baggrund for de her vanskeligheder. Hvad vil det så sige? Jo, neurologi, det er jo noget med hjernen at gøre. Men det er ikke sådan, at vi taler om hjerneskader. Det er ikke sådan, at vi taler om dysfunktioner. Vi taler måske om, hvad skal vi sige, forskellige neurologiske karakteristika. Altså lige så vel som vi ser forskellige ud af ydre, så ser vi også forskellige ud inde i vores hoveder. Vores hjerner ser forskellige ud. Vi kunne ikke se det, hvis vi kunne tage låget af at kigge, men vi kan se det i hvert fald på den måde, som vi kognitivt agerer på. Den måde, som vi lærer på. Og noget af det, der er karakteristisk for ordblindes måde at lære på, det er nogle af de ting, som står længere nede. For eksempel vanskeligheder med ordgenkendelse og afkodning. Det er vigtigt at holde fast i, at det her synes, det er en neurologisk baggrund. For når det er en neurologisk baggrund, når det er karakteristika ved den måde, vores hjerne er indrettet på, så er det noget, vi vil bære med os, så er det noget, der er varigt. Det er ikke noget, vi kan undervise os ud af. Man kan ikke gennem undervisningen gøre en ordblind til ikke-ordblind. For hjernen vil stadigvæk have de karakteristika, som den har. Vi ser det andre ting, hvad skal vi sige, slags karakteristika ved hjerner. Der er nogle mennesker, der har det. Christian sagde det lige det der med, at jeg kommer altid for sent. Ikke? Jeg tror, Christian kan skrive under på det der med at orientere sig på en urplade. Altså, hvordan vi vender det op og ned. Nogle af jer kender måske også det, at der er nogen, der farer vild næsten i en telefonboks. Ikke? Altså, det der med at sidde i bilen med et kort, hvis man bruger kort mere, det gør nogen nok en gang imellem, ikke? Men så skal kortet altid vende nøjagtigt samme vej som vejen, så skidt med alt, stå på hovedet, bogstaver og så videre, stå på hovedet, men skulle den vej, ikke? Altså vi har alle sammen nogle kognitive funktioner, som måske ikke er lige så smarte som alle andre, men som er betinget af den måde, som vores hjerne nu ser ud på. Og vi kalder jo ikke det her for dysfunktioner eller hjerneskader. Det er bare et særkende ved den måde, jeg ser ud på inde i hovedet. Men vanskelighederne, de giver sig så udtryk i det her med ordgenkendelse. Det er typisk for dyslektikeren, at man har vanskeligheder med at huske nye navne, nye ord. Børnene, ordblinde elever i klassen, er dem, som sidst husker, hvad den nye elev, der er kommet til, hedder og sådan nogle ting. Og det har altså noget at gøre med det her svigt i det fonologiske system. Og det fonologiske system, ja, det kan vi kalde den evne, vi har til at håndtere lyd. Fonologiske enheder. Problemet, det er det her med at koble lyd til et bogstav. Det er det, der er det helt fundamentale, den fundamentale vanskelighed for den ordblinde. At B siger B. Det kunne lige så godt sige D, eller F, eller Ø. Men det siger B. Og huske lige præcis det falder den dyslektiske eller den ordblinde sværere, end det gør for alle andre.
Det kan også være en vanskelighed at håndtere, lydene i den rigtige rækkefølge. Altså sekvenser, syntaks, at lydene kommer i den rækkefølge, som de gør. Der bliver byttet om på dem. Altså det at anbringe et mønster som perler på en snor, kan være vanskeligt, når det handler om lydenheder for en dyslektiker. Så det er det, der ligger til grund for det her sådan, svigt i det fonologiske system. Hvis vi lige et kort øjeblik kigger på, hvad læsning det egentlig sådan er for noget, så det er sådan den meget traditionelle definition på begrebet læsning, at ved læsning så genskaber man et forestillingsindhold fra en tekst. Det forfatteren ligesom har tænkt sig. Og det gør man på basis af 2 ting. Det ene det er identifikation af tekstens ord. Altså jeg afkoder tekstens ord. Det andet det er, at jeg gør det på baggrund af mit forhåndskendskab til tekstens begrebsverden. Jo mere jeg ved om en tekst, des lettere er det for mig at læse den. Jo bedre jeg er til at identificere ordbillederne, des bedre er jeg til at læse. Og det var meget før i tiden, de 2 kriterier, når man brugte dem, når man skulle afgøre, hvor godt folk læste. Hvor hurtige var de til at afkode ordene, og hvor sikre var de til at afkode ordene. Det er lige præcis den der identifikation af ordet, som er den ordblindes vanskelighed, på grund af det her brist i det fonologiske system. Det er at oversætte bogstaverne til lyde og sætte dem sammen og sige, nå, der står løbehjul. Der står løbehjul. Altså det med at håndtere fonologien i det og afkode det. Nu er det jo sådan, at der er sådan helt traditionelt, så siger vi, at den her ordidentifikation, den sker med øjnene. Jeg kigger på ordene, jeg afkoder, jeg identificerer dem ved at kigge på dem. Men der er jo også andre måder, man kan identificere ordene i teksten på. Man kan gøre det som den blinde, ved at identificere dem ved at føle på ordene, eller man kan gøre det, som mange ordblinde gør, ved at høre ordene. 3 forskellige måder at identificere et ord på. Og det vil sige, at når vi snakker inklusion, og vi snakker læsning, så må det være op til læseren selv at vælge den, tilgang til ordidentifikationen, som han ønsker, og som falder ham, nemmest. Selve den kognitive proces, altså det her med at genskabe forestillingsindholdet, skabe mening i det, jeg afkoder, det er ens for dem alle. Og der er har den ordblinde ikke større vanskeligheder end andre. Problemet er isoleret til den her afkodningsproces. Så i et inkluderende læsebegreb, der må det være op til læseren selv at vælge afkodningsform. Ja, det må du. Evnen til at huske det, man har læst, hænger ikke sammen med ordblindhed. Jeg har lovet at gentage spørgsmålene, sådan så man kunne høre det, for ellers er det ikke sikkert, det kommer med. Og det, der bliver spurgt om, det er, om evnen til at huske det, man har lært, hænger sammen med ordblindhed. Og der må man sige, at jeg sagde afkodning, huske lydene, men jeg sagde også at kende ord. Altså, det er en del af problemstillingen at have et ordkendskab. Der er nogen, der ligefrem snakker lidt om 2 forskellige former for dysleksi. En, hvor man er hurtig til at genkalde ord, og en, hvor man ikke er det. Og hvis man har vanskeligheder med at genkalde ord og begreber, så er det klart, så vil det også have en vis betydning for indholdet i det. Men hvis vi skal sådan skære det helt ind til benet, så er det afkodningen, der gør, at vi ligesom siger, nu er det dysleksi. Det er også den måde, vi identificerer dysleksi på, blandt andet blandt børn, både børn og voksne, det er, at vi beder dem om at stave vrøvleord, non-ord. Kan du stave til saløkved? Det har jeg jo aldrig set før, for ordet eksisterer ikke. Men jeg bliver prøvet, jeg bliver testet i at stave ukendte, lydrette ord, fordi det er den funktion, som vi som siger, den peger på, at der er dyslektiske vanskeligheder. Så vil jeg lige hive den der frem med de funktionelle læsevanskeligheder, vi havde fat i før. Alle de der internationale undersøgelser, som vi har set, de siger jo noget om,
de bygger på andet end det her med bare at afkode hurtigt og afkode præcist. Den der traditionelle tilgang til læsningen. De siger noget om, at gode funktionelle læsefærdigheder, det er, at man kan benytte skriftlig information til at fungere i samfundet. Til at opnå sine mål med sit liv. Man få den uddannelse, man gerne vil have, få det job, man gerne vil have. Og man kan bruge læsning til at udvikle sin viden og potentialer. Jeg kan stadig lære, jeg kan stadig blive dygtigere. Det er altså et udtryk for gode læsefærdigheder. Og her står den ordblinde jo ikke spor sværere end alle andre borgere. Altså ordidentifikationen har ingen betydning for min funktionalitet, den måde jeg så bruger det på, som jeg læser. Og det, jeg synes, det siger jeg, fordi at jeg tror, det er vigtigt i alle forhold, at man kigger på de halvfulde flasker, frem for at kigge på de halvtomme flasker. Vi kan godt sætte os ned og begræde, at det er svært at være ordblind, fordi vi har de og de vanskeligheder. Men der er så meget i læseprocessen, som den ordblinde sagtens kan, og skal bruge og skal benytte sig af. Det er kun afkodningen, som egentlig gør, at jeg kan kalde mig ordblind. Alle de andre ting, der har jeg lige så gode muligheder for at gøre mig gældende som alle de andre. Læsning blev fundet på for mange 4.500 år siden. Og det gjorde man, fordi man pludselig fandt ud af, at ved at bruge tegn, ved at bruge meningsbærende tegn, var man i stand til at lære information, og man var i stand til at kommunikere over store afstande. Smart. Det kalder vi for et semiotisk system. Og vi taler om socialsemiotiske systemer, når det er systemer af meningsbærende tegn, som bruges i en bestemt gruppe af mennesker. For eksempel trafikanter. Trafikanter skal kunne bruge de meningsbærende tegn, som jeg har vist her. Hvis ikke man behersker de meningsbærende tegn som trafikant, så kan man komme grueligt galt afsted. Man kan komme til skade, eller man kan blive sat i fængsel. Hvis man hører til den sociale gruppe af musikere, så må man kunne tolke disse meningsbærende tegn for at kunne gøre sig gældende i den gruppe, der hedder musikere. Jeg kan spille med, hvis jeg kan det. Hvis jeg ikke kan det, så lyder det forfærdeligt, og jeg rører hurtigt ud af orkestret. På samme måde er det med tekst. Vi lever i en tekstkultur, hvor tekst indgår i alle funktioner i vores samfund, og hvor det at beherske læsning og stavning er knyttet til magt. Jeg har magten, hvis jeg kan læse. Hvem har ret? Jeg påstår sådan og sådan. Hvor står det, siger den anden så. Altså det at beherske skriftsproget er knyttet til det at have magt. Behersker man ikke skriftsproget, har man ikke den samme magt. Det vil sige, dysleksi, ordblindhed, er ikke bare en diagnose. Det er også et livsvilkår, som har stor betydning for min funktion, socialt og i forhold til mig selv. Vi ser det. En undersøgelse, der siger, at gode læsefærdigheder er vejen til succes på arbejdsmarkedet. Læser vi ikke godt, så har vi heller ikke den samme mulighed for at gøre os gældende på arbejdsmarkedet. Vi taler i dag en dag om, at læsevanskeligheder kan være forbundet med en nedslidningsfaktor. Der er cirka 3 gange så meget dårlige læsere blandt efterlønsmodtagere, og knap 5 gange så mange meget dårlige læsere blandt førtidspensionister, end der ses blandt andre lønmodtagere. Altså kan man ligefrem have mistanke om, at konsekvenserne livsvilkåret for ordblinde kan være en højere nedslidningsfaktor. Og jeg var med til i 2010 at lave en undersøgelse, der hed Projekt PC-læsning, og der var vi inde og spørge en lang række voksne, som gik på uddannelse på arbejdsmarkedet osv., som havde søgt om at få noget kompenserende læseteknologi. Der var vi inde og spørge dem til, jamen, altså, hvad betyder det egentlig for dig, at du har de her vanskeligheder? Og mellem en 1/5 og en 1/3 havde alle oplevet at skulle stoppe en uddannelse alene på grund af deres vanskeligheder med at læse. En lige så stor gruppe havde prøvet at skifte arbejdsopgaver, eller undlade for eksempel at tage på kurser, undlade foreningsarbejde. I det hele taget havde 72%, næsten 3/4, undladt at gøre noget, de gerne ville på grund af deres vanskeligheder med læsning. Og hvis vi kiggede på deres, de vanskeligheder, de mødte i deres hverdag, så var det, og vi snakker altså her om
fra 40 til 80% af alle de deltagere i denne undersøgelse oplevede problemer med at læse bøger, problemer med at skrive selv, problemer med vejskilte, brugsanvisninger, køreplaner, undertekster, breve, børnenes lektier osv. osv. Altså man kan sige, forhold, som virkelig har stor betydning for deres sådan funktion i det daglige. Og hvad gjorde de så? Dengang havde de jo ikke deres computer med deres programmer, der kunne hjælpe dem. Så de var afhængige af at bruge venner, kollegaer til at læse op for sig. De brugte nær familie. Nogle smed post ud, nogle undgik at læse osv. Og det her sådan, havde selvfølgelig en voldsom negativ betydning, ikke? I forhold til, hvad skal vi sige, deres egen oplevelse af sig selv. Vi har arbejdet med et begreb, som man kalder for self-efficacy. Og det begreb, det dækker over vores tro på, at vi har evne til at klare de udfordringer, vi møder i vores tilværelse på en god måde. Ja, hatten på. Jeg kan godt mestre de problemer, jeg møder. Og når vi spurgte ind til dem, så var der en meget lille gruppe, som havde meget lav tillid til deres egen evne til at klare hverdagens problemer, og der var en meget lille gruppe, som sagde, jeg skal nok klare det, jeg kan godt klare det. Og så havde vi de andre, der lå fordelt sig her, og I kan se, det ligner sådan nogenlunde en normalfordelingskurve. Men hvis vi sammenlignede den her gruppe, altså med læsevanskeligheder, med folk, der ikke havde læsevanskeligheder, så lå deres parallelt forskudt til højre. Altså, der er en betydelig større chance for, at folk, som ikke er i læsevanskeligheder, oplever en stærkere evne til at klare hverdagens udfordringer end ordblinde og dyslektikere. Så det betyder fantastisk meget, både for ens funktioner socialt, men også i forhold til ens måde at se sig selv på. Og så er der jo sket det, og den revolution, vil jeg næsten sige, skete jo omkring år 2000, og lige pludselig begyndte vi at få en teknologi til rådighed for de her mennesker, som vi aldrig, før havde set. Det betød rigtig meget. Vi fik oplæsningsprogrammer, de blev billigere og billigere, vi fik mindre og mindre enheder, vi kunne køre det på, det blev mere og mere effektivt. Og vi kunne faktisk se, også fra den selv samme undersøgelse, som jeg nævnte for jer før, at hvis vi læsetestede nogle af alle de her mennesker, som deltog i vores undersøgelse, så kunne vi se, at der var nogen, det er en læsetest, hvor de har scoret 0 rigtige. Når de brugte deres computer, så scorede de 25 rigtige. Så der skete virkelig et voldsomt løft af deres evne til at læse, når de fik den her støtte af afkodningen, som var problemet. I kan godt se, at ud fra den her, at dem, der blev hjulpet allermest, det var dem, der havde det allersværest. Hvorimod dem, der læste rimelig godt, jo ikke blev hjulpet så meget af det her. For dem, der har det allersværest, hjælpes allermest. Og det er en rigtig god erfaring at gøre sig. Det betød også noget for deres oplevelse af læseadfærd, at de havde fået den der teknologi til deres rådighed. Større læselyst, læste længere tekster, mindre brug for andres hjælp, læste svære tekster, de brugte mindre energi, når de læste, osv. osv. Så rigtig mange gode oplevelser havde de ved det. Ligesådan på deres uddannelser oplevede de, at det at have teknologien til deres rådighed virkelig flyttede noget. I det hele taget, så var det sådan, at 70% af dem oplevede, at de fik større tillid til sig selv. De oplevede større åbenhed omkring deres læsevanskeligheder. De følte sig mere selvstændige. De havde mod på nye udfordringer. De havde tro på at kunne få en uddannelse og det arbejde, som de gerne ønskede sig. Og de havde det bedre i forhold til samarbejde både med kollegaer på deres arbejdsplads og også med studiekammerater. Og hvis vi kigger på self-efficacy fra før, hvor vi så, at inden de fik deres computer til rådighed, så lå de her, og så flyttede de sig til at ligge her, men de var stadigvæk ikke helt op på højde med folk, som ikke havde læsevanskeligheder. Og det var altså efter et års forløb, at den der udvikling var sket. Jeg skal til at stoppe nu. Der kommer en, der skal have ordet lige om et øjeblik. Men jeg vil lige sige til sidst i relation til den her inklusionsproblemstilling, som Christian startede med at rejse. Hvis vi kigger på de elever, som har haft vanskeligheder med læsning i skolen, når de forlader skolen,
Så er der 3 forhold, der karakteriserer dem, ud over deres vanskeligheder med læsning. Det ene det er, at de har et lavt selvværd i forhold til uddannelse og undervisning. Det andet det er, at de har mange tillærte dårlige arbejdsvaner, undvigemanøvrer, kompensationsstrategier. Og det tredje det er, at de har en ringere almen viden end deres kammerater. Og jeg mener, det kunne vi godt bruge længere tid på, men jeg mener, at de 3 forhold her er noget, som de ordblinde elever har pådraget sig i møde med den ekskluderende skole. Deres læsevanskeligheder er deres egentlige problem, men de her ting er noget, de har pådraget sig. Mit ønske for den kommende inklusion, og jeg mener virkelig, at vi her, når vi snakker dyslektiske elever og ordblinde elever, har mulighed for at profitere af inklusionstanken. Min ønske er, at vi kan give de her elever, som har vanskeligheder med læsning, en skolegang, hvor det lykkes dem at komme igennem, uden at pådrage sig de her ting. At de kommer ud med lige så god viden som deres kammerater, at de kommer ud med lige så gode arbejdsvaner, at de kommer ud med lige så god selvværd i forhold til det at lære fremover. Det vil være mit ønske for inklusionen. Ja, det var lidt om, hvad ordblindhed egentlig er. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål? Jo, jeg har et spørgsmål. Ja? Du nævnte på et tidspunkt noget med syntaks. Ja. Vi har problemer med syntaksopbygningen. Det må da være et gennemgribende område, fordi syntaks bruger du jo alt. Du bruger noget at formulere dig, både mundtligt og skriftligt. Du bruger det også, når du skal afkode. Og det lille tandhjul der, det giver jo en forfærdelig masse rod og bøvl i alt, hvad der har med skole, uddannelse, livet, skal jeg sige alt. Det kan da være noget af en bøvl, man kan gøre. Selvom man er nok så begavet, så kan det jo stadig være svært at få en IT-rygsæk til at rette op på livagtigt den specifikke del. Jeg gentager ikke det hele, men spørgsmålet det var, syntaks, som jeg nævner, kan være en del af ordblindproblemstillingen, altså vanskeligheder. Og når vi snakker syntaks, så snakker vi altså rækkefølge. Og det er fuldstændig rigtigt, som du siger, at rækkefølge, det kan være på mange niveauer. Det kan være på lydniveau. Altså når vi staver et ord og samler lyddelene op som perler på snor, så kan det være svært at følge mønstret rød, rød, grøn, blå, rød, rød, grøn, blå. Ikke? Vi kommer til at bytte om på det, og det samme gør vi med lydene. Det er syntaks på et niveau, men vi har også syntaks på stavelsesniveau, at vi kan bytte om på dem, eller på ordniveau. Vi har syntaks på, sætningsniveau. Altså det er ikke ligegyldigt, hvilken rækkefølge ordene kommer i en sætning. Pigen klipper moren, moren klippes af pigen. Altså, når vi bytter om på det, så sker der også noget med betydning. Og hvis man har problemer med at afkode, betydning alt efter ledrækkefølgen i sætninger, så har man nogle sproglige vanskeligheder. Men jeg vil nok sige, når vi snakker dysleksi, så snakker vi nok om syntaks rækkefølgevanskeligheder på lyd- og på stavelsesniveau. Hvis vi er over i at tale om syntaktiske vanskeligheder i forbindelse med på sætningsniveau, så er vi nok over i en anden type af sproglige vanskeligheder, dysfasi-agtige problemstillinger. Men roder I ikke tit sammen, fordi at de kan skjule sig, skulle jeg til at sige. Altså, kravene i skolen har det jo med at stige efterhånden, som eleven bliver ældre, ikke? Så de kan jo godt, man kan jo gemme sig under meget. Ja. Og lige pludselig, som der stod før, så har man tillært sig nogle undvigemanøvrer og sådan noget, som gør, at man også kan have skjult sin dysleksi. Ja, altså det har jeg forsøgt at gøre til min pointe i det her sådan oplæg. Det har været, at hvis vi skal helt ind til benet omkring de ordblinde vanskeligheder, så er det min pointe lidt sådan, så er det heller ikke værre.
Fordi vi har mulighederne i dag for at blive kompenseret. Og dem skal vi tage, og dem skal vi gribe. Men det er fuldstændig rigtigt. De vanskeligheder, vi har, for eksempel omkring syntaks, det kan vores computer ikke hjælpe os med. Altså, vi kan godt med afkodning på lydniveau, men har vi syntaktiske vanskeligheder på sætningsniveau, så kan vores computer ikke rigtig hjælpe os med det.